Jeg skal nok lige finde her. Det var, hvad fanden var det, vi spillede? Train? Eller var det mere? Det kan jeg sgu ikke huske. Og begge to. Jeg har ikke rigtig nogen, der gamer. Jo, og så spiller de Faceit allerede. Midgame. Det der femmandstack, hvordan virker det? Det er bare sådan et sted, du joiner bare med danskere. Er der nogen derinde, eller? Ja, der er nogle stykker. Skal du prøve at høre, eller? Invite. Jeg kan prøve at invite dig så til den. Ellers så skal vi bare sats. Sats. Ja, det er opslag, jeg er ligeglad. Seriøst, der er ingen på, mand. Jeg har lige spurgt en. Åh, ja. Jeg kan spørge. Jeg kan se, at Copyright har skrevet til mig klokken 2:45. Jeg tror allerede, han er inde i game. Du kan bare tage to match, eller hvad? Så kan den der i bagefter. Ja, ja, lad os bare fyre. Kan du egentlig queue premium, hvis det er det dig, der leder der? Ja, jeg kan godt fyre. Jeg kan sgu. Jo, lad os fint nok, den vi spiller mod her. Ja. You're crazy. Ja, hun er fandme også på tæsen, synes jeg. Det
folk har nok den anden hold der. Hvad? Vi har ingen... Ej, vi skal dodge. Seriøst. Prøv lige at se vores nederste mand. Ej, nej, nej, hvad er det for nogle sørgelige teammates? To af dem er sgu lidt sæt. Men godt lige vente her, så er det vel igen. Men jeg skal bare lige vide 6, så er jeg glad. Jeg ranker op sådan, imens jeg har været hjemme, der er ranket fra 2 til 5. Hey guys. Hello. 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 Yes. Yes, yes. Yes. Where do you want to go? Where do you go? My darling. Bam, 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 bam. Yes, I'm the sneaky man. No, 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 it's okay.
For alle dem, jeg har slidt. Okay, en tour om den. Hlavně nebude mít prachy. Money. Koukám na highway. One man. One goes. Let's go. Creeper me. Can you boost? Okay. One dead eye. One car, one eye. Hvem igen? Ham der, han gav sig ramme skælder. Guys, let's go away. One hammer.
Oh, Smith. Don't do it. Good try. He's saving B. Yeah, yeah, I was globally lead. Yeah, okay, then Cody on the other one. About 7. Can you smoke mid? It's a white box. Kan vi smoke nu, eller hvad? Jeg har begge med dig. Gå lige fast. Okay. Okay. Jeg burde egentlig have været i seng for mange timer siden. Jeg kan simpelthen ikke stoppe med at spille CS. Når det er snart skal forsøge. Pushing bay, pushing bay. Crazy on that. Nej, der er level 4, der passer mig i næste gang. Jamen, jeg ved ikke, om vi gamer med. Det er det faktisk det sidste game. Der skal også lære et par timer så, men jeg skal streame igen. Can you boost me? Boost me. Flashbang. Please, please. Wow.
det er meget vildt. Se det fint. Altså... Plan. Okay, I think he's coming balcony. Balcony or city. I can place you again. One boost. Ingenting. Altså, nu sidder vi, jeg ved ikke hvad de her levels er. 3, nej, jeg tror 5 stykker. Jeg sad i grind med 4 level 10'er. Eller, jeg tror ikke det var det, så det var det. Jeg kunne ramme. Can you boost? He's pushing me. We will push. Did you not say the last one, say? Yeah, for real. For real, it's like he was... Hey, Rune! Boost. Okay. Yeah, this is gonna be Johnny Morgan's there. Jeg ser på det. Jeg får aldrig min søvn alligevel. Og næsang. Flashbang!
kæft, mand. Jeg kommer til dig. They're coming mid. Stepping like a horse. Har vi det godt, Rune? Hva? Er det jo bare Rune i chatten? Karen Meister lige nu. Det er seriøst ned, at man ikke kan komme til frisøren. Jeg nåede det lige, heldigvis. Jeg nåede det også lige den ene gang der, men jeg plejer jo at komme hver 14. dag eller sådan noget. Nå. Er det muligt for dig at skrue op for din mic? Kan næsten ikke høre dig oppe, helst ikke skrue mere op for lyden, da mine forældre sover. Jeg tror næsten ikke, den kan være høj, kan det? Og nu kan jeg da høre mig selv. Sådan der. Ja, det går sgu meget. Kan du droppe mig? Jeg har vundet 4 fisk games. Nej, hvad var det? Man, you have to 8,000. Jeg har også vundet en del af det. Okay. Lad os tage det. Fuck. Plus. Okay. No. I
green, you have AK in behind you. Go inside. Hvorfor er de så heldige i dag? Det er også måske bare mig, fordi jeg har spillet så meget CS. Min hjerne er brændt sammen. Let's go, my brother. Let's go, B. The guy's out. I pushed you yellow. Side again. Uni, uni. What we do. Flashing. I'm throwing a flashbang. Side low. Car side. Jeg kan ikke komme noget i det. Jeg er færdig. Fandme dejligt, jeg har nogle teammates, der kan, når jeg ikke kan mere. Skal det være, Frank? Og det er virkelig dårligt. De sidste, starten af de games, jeg havde, der havde sådan 25 frags. Døde 9 gange eller sådan noget, når frem med ingenting. Det er ikke samme frag game. Mangel på søvn. Og god mad. Vi er on midt og af. Vi kan se, om det sker. Ja, men... Min. Det er sindssygt. Simple frags. Move it, move it. Vi skal bare have en lille køre.
mit, wann war der? Kann man aber to lidt, hva? One boosted, one jungle. Oh, jungle, oh my god. Squeaky. You don't have money. Maybe. So. Gear up. We are going on a windy walk here. Throwing flashbang. The stone was maybe mid. Flashbang. This one, connector one on our. Push it, you got one. Står screen i T-spawn. Hold kæft, den taber. Så spiller de edder med mig også tørre. Så har holdt mit B-push. Jeg tror, han må, i hvert fald en gang med digge. Måske også nummer 2. Hvorfor fanden dør han ikke? Kasper spøles. Ja, jeg skal spille over, jeg er så træt. Let's get this done. Fuck. Laying down smoke. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Throwing fire. Can't push up on it. One mid. Check mid. Green, go help him. Highway one with bomb. For lov. Godt job. Du får lov. Det er sindssygt. Ej, jeg kan slet ikke holde ud og kigge på min stats. Jeg tror bare, jeg skal spille. Bare... jeg booster.
Deploying flashbang. One mid, one mid, be careful, one mid. Syv han ikke dør, er det der? Han burde da være blind. One low. Se om der er lidt, han ikke får på. One left side, city. Oh my god. Hvad er det her? Jeg ved ikke, hvad jeg giver ham. Jeg synes bare, det var mærkeligt, at han ikke var blind. Chico var der, ikke? Ja. Midt, voilà. One guy is low. And they're going B. Fire in the hole. Laying down smoke. Yeah, so I got my flashbang. Flashing mid. Kæft, kæft, de rammer skal allerede. Heller ikke helt legit dem her. Mærkeligt, hvis man går fra at være guder til at løbes til at blive en gud. Det er fandme den med. Den første er langt. Move it, son! Deploying decoy. Vent.
hvor han ved det der, mand. Det er så tydeligt. Jeg tror ikke, at man kan sidde og cheat. Let's move out. Det er satan med vildt. Der er stadig huller i premium. Man skal tage begynde at spille med en CA. He's close. No, he knows where I am. He couldn't see me. There's no way he could see me there. Hi, mate. Jeg tror virkelig heller ikke på det her. Jeg tør det. Bibi. Jeg kan kraftedeme ikke holde ude klokken 5 om morgenen. Det er lige meget, hvad du gør, så... Så bliver du bare... Beautiful. Men jeg har det også bare lidt sådan, jeg tror heller ikke på vores ene mate der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tro på sådan noget. Men det er tydeligt ham der, deres grøn der, han snyder. Og så måske ham den øverste. Let's go, let's go! Han bliver grøn, da han var lort, så lige pludselig han bare kunne. Her. One boosted. One A, the race side. One boosted. Just don't show. Let them push. Don't show. Yellow. You are real shit. Why you fucking push every time? Yes. Er det bange for... Other ones. Green behind it. Heaven, I think, I know. Flash by. Pressure, keep it. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tro på længere. Clip. Bare hele lorten, når vi er færdige. Også selvom vi vinder. Øj, for helvede. Jeg er sådan helt ondt i hovedet og øjnene. Flashbang. Smoke. Deploying flashbang. Bare træk den på søjlen. Problemet er bare, at det er så fandme tæt hele tiden. Så er ligesom, så skal vi lige have det på igen, og så går det bare stærkt. Du spiller sagligt meget godt, det her. Game her. Det kan være.
Great King. Grenade out! Throwing fire. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Laying down smoke. De der peaks der, seriøst. Nej, nej, nej. Nej, jeg er slet ikke coach. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Jeg er sådan lidt på. One mid AVP. Sted med 2 mid. Something going B. Not holding a mid anymore. Yeah, he saw me. He saw me. Siger du? Ja. Den brokker noget. Er du bedst at sige yes? Ikke lige nu. Hvis du spørger mig, så siger jeg nej. Deploying flashbang. Ja, jeg har spillet for meget. Flashbang. Deploying decoy. Deploying flashbang. I tagged him. MVP tagged them. Flash loot mid. Deploying flashbang. Smoke mid up the counter terrorist win. Nice. Ja, så er det bare en bot. Ja, nu er det en bot. Guys, they're gonna push really fast.
I hear them going B. Grenade out. Okay, keep. Throwing fire. I go back. Smoke. Throwing a grenade. One boost. Last one boost. Last. Genau. Counter-terrorist win. Did you guys? It's not GG. Overtime. It's overtime. It's my first day. Fuck off. I don't know what the fuck is this shit. This shit. Shit. Just give me poor holiday. Me and Orange go whole day. Try Let's some go. New things. Yeah, go up for. Mid going to A, coming A now. One booster. Left. A. Counter-terrorists win. Did you get a... Should I echo? Two frags. Deploying flashbang. Nothing more. Plasma. Fire in the hole. Render the. Deploying flashbang. Incendiary out. Incendiary out. Maybe. Throwing fire. Maybe. Pushing B. Going B. Maybe that's it. Throwing a grenade. Yes, on me. Made it so. Flash? Yeah. Got a flash main. Yeah. Main clear. Counter-terrorists win. Yeah, no. Thank you.
Another B. His B. Bomb has been planted. Flash by. Det er lige til Holland. Ja. Det tror jeg ikke. Ej, det er også sådan noget, det kommer, når man bare ikke kan tænke længere. Ej, nej. Nå. Jeg skulle lige have sagt noget der, tror jeg. Shit. Flasher. Maybe rotate? Rotate. Headshot. Trevor, can you come? That's not low. Where is he? I see a safe bill. Terrorists win. Another one. Alright. Yeah, that's money. That's money's. Guys. From behind. Can you go back with your team? Yeah. Yeah, one. You're coming. Fuck, I'm there, yellow. I'm afraid I'm insane. Please do not miss it. Just play, alright. Oh, jeg ved ikke, vi vil blande den her på tidspunkt. Hvordan vandt vi det her? Holy shit. 38 bananer. Jeg spiller virkelig dårligt. Det må være det for i dag. Det tænker jeg da også lige. Det der overrasker mig bare, at vi faktisk vandt. Den havde jeg ikke set komme. Men som jeg også sagde før, så vil jeg også reporte ham. Ja. Han var ikke legit. Jeg tror, vi reporter ham der Dimi i hvert fald. Det er for en sikker skyld. Det er sgu træls for, de andre der.
Han var ellers godt, han var god, ham der tyskerne. Ja. Alle kalder ham bare for cheater. Jeg tror sådan set, at han er legend nok. Det er mest ham, der er russerne der. Ja, det kan også godt være, der var noget der. Nå, jeg tror sgu, vi behøver se en gamle. Jeg burde også gøre noget. Hvis vi skal på grinden. Jamen, du kan bare skrive... Ja. Du kan se, om Kasper ikke også vil være med. Kasper, han er, kan aldrig. Men det er fair nok, vi ses. Det gør vi. Hey. Bare smadret, mand. Ja, det er solstorm derude. Jeg synes, det kunne streame. Jeg burde skamme mig.